Velkommen til Damphugens, hvad smager den af? Og i dag skal vi kigge på Toffee Coffee. Toffee Coffee, det ligger lidt i navnet. Det er en kombination af sådan rigtig lækker toffee, karamel og så kaffe. Det er jo en klassisk kombination, som mange kender. Og det er helt klart en væske, som har gavn af at modne. Du kan selvfølgelig godt dampe med det samme, men jeg vil klare det med at falde med, at den står modne i en uge i hvert fald. Og så er det afgørende, hvor længe man kan have stå. Men ja. En lækker kombination af kaffe og karamel. Den bliver mere rund, den bliver ikke så harsk eller bitter smagen, hvis man har til kaffe og karamel. Så det er helt klart et. Det er en smag, som de fleste er ret glade for. Den her sødme fra karamellen kontra bitterheden fra kaffen, det går rigtig godt sammen. Og ja, hvis du er til kaffe og karamel blandet sammen, så tag og kig på Toffee Coffee.